det nytår, det gamle år er forbi. Og vi er spændte på, hvordan det nye vil blive. På gaden knalder det skud på skud. Nu skyder drengene året ud. Jeg hørte det før, da ned vi rendte for bedstemor. Fra vognen at hente, hun bliver her altid til 12 den slår. For så begynder det nye år. Først vil hun glædeligt nytår sige. Så kommer vognen og hendes pige. Så er det nytår, det gamle år